Jeg hedder Christoffer Lundberg. Vi står hernede på Rådhuspladsen, hvor en masse unge mennesker er ved at samle sig for at lave en demonstration mod lærernes lockout. Og vi står her sammen med Lars Møller, Frederikshavn Kommunes borgmester. Ja. Lars, kan du forklare kort, hvad er en lockout? En lockout, det er jo en del af den danske model, som vi er så stolte af her i Danmark, hvor arbejdsgiver og arbejdstager, de laver aftaler om, hvordan arbejdet skal fungere. Og når de går i forhandling, og det går i hårdknude, så har arbejdsgiver et kort, de kan trække, det hedder lockout. Det vil sige, at vi stopper alt samarbejde, og arbejdstager, de har så et strejkevåben, de kan bruge. Det er noget, vi ikke ser ret tit, men i det her tilfælde, så er forhandlingerne åbenbart gået så meget i hårdknude, at arbejdsgiversiden, altså Kommunernes Landsforening, har valgt at trække lockout-kortet. Hvad indtryk gør det på dig, at alle de her, i morges var der 200 unge mennesker, de har pjekket for at komme herned for at demonstrere? Jamen, det gør altid indtryk, når der er nogen, der kommer og giver udtryk for deres holdninger. Det er rigtig, rigtig godt, når der er nogen, der gør, synes jeg. Så det synes jeg, det er fint, at man snakker om det her, snakker om ude på skolerne også, hvad betyder det for os, og så kommer og fortæller, hvad er vores holdninger. Og jeg kan godt se, at der er nogen, der har skrevet til mig, vi vil ikke gå i skole til klokken 4. Ingen af de her 200 unge, som der var her i morges, ville jo have stemmeret, hvis det blev til landsafstemning, men gør det alligevel lidt indflydelse, det de står og demonstrerer om jo? Ja, det er helt sikkert, at igen, når vi kommer i dialog, og man siger sin mening, det giver altid indflydelse. Tror du overhovedet, at børn de bliver dygtigere af at gå længere tid i skole? Ja, det tror jeg egentlig. Altså det, der er vigtigt, det er, at børn får en god oplevelse, når man går i skole. At man motiverer til at tage imod uddannelse og undervisning. Men og det kan man jo ikke gøre i rigtig, rigtig mange timer. Men jeg har heller ikke set det, som man lægger op til nu her. Altså det her, det er jo både undervisning og pasning, vi snakker om her. Tak. Velbekomme. Så giver du den hele arm. Vi giver den samme lockout. Nutidens lockout er fremtidens lockout! Det var pjert. Nej. Og jeg står her sammen med arrangørerne af demonstrationen, Stine og Camilla. Stine, hvorfor demonstrerer I? Det gør vi for at gøre opmærksom på, at vi også har noget skulle sagt om det lockout, der bliver sat i gang fra 1. april. Kommer det til at betyde noget for jer, altså lockouten, eller? Ja, det gør det jo. For eksempel, vi går i 9. klasse nu, så vores afgangsprøve, den vil enten blive udsat eller aflyst. Tror I, at børn de kommer til at lære mere af at gå længere tid i skole? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Jeg tror, at de vil blive udmattet, og de vil ikke have tid til at have et fritidsinteresse. Og de vil ikke have tid til at have et sammenhold med venner. Jeg tror, at de bliver asociale. Jeg tror, at de vil blive nogle kedelige børn. Synes du, det er i orden at pjekke fra skole, som her tidligere på dagen? Ja, nok når det er til sådan en sag her, fordi at det går ud over os, og så ja. Og I pjekkede selv? Ja. Ja, det er også der fundet på ideen, at vi pjekker gerne på en sag som den her. Vidste jeres forældre, I pjekkede? Ja, de støtter fuldt af børnene. Tror du, at politikerne lytter til den her demonstration? Lytter til, hvad I har at sige? Altså, vi havde 2 herude før, der hørte på det, og borgmesteren var også lige herude. Så ja, de har hørt på det. Men jeg tror ikke, der er så meget, de gør ved det. De kunne for eksempel finde en nødplan til de yngre børn, der mangler en pasningsordning nu. Tak. Så tak. Hvad protesterer I imod? Vi protesterer imod lockout og heldagsskoler. Okay. Vi vil gerne lige sige tak til alle jer, der er mødt op igen i dag, eller mødt op igen her nu. Og det var det. Og tak fordi I gad hjælp.